Ja, gutter og godinder, så er der blevet tid til Studio Hotline endnu en gang, så træd I blot lidt nærmere til skærmen, for nu begynder det. Dag og rigtig hjertelig velkommen til alle jer kære, fantastiske, forrygende og helt enestående. Og ikke mindst unikke seere, som sidder derude i stuerne og kigger med lige i øjeblikket. Mit navn er Jørgen Bertelsen, det her det er jo Studio Hotline. Og jeg har jo en rigtig ung person med i studiet i dag. Det er nok den yngste, jeg nogensinde har haft. Og han hedder jo Niklas, og det var jo ham, som blev nummer 4 i MGP tilbage i 2009. Så velkommen til dig, Niklas. Tak skal du have. Det er jo rigtig fantastisk at have sådan en ung mand med i studiet, fordi jeg er jo ikke vant til at have dem så unge som dig. Nej, det siger du jo. Men MGP, altså... Ja. I 2009, du blev nummer 4. Men, jeg blev faktisk nummer 5. Blev nummer 5? Ja, jeg blev nummer 5. Okay, ja, så jeg synes bare, der stod på nettet et eller andet sted, at du blev nummer 4. Jamen det kan også godt være, at folk de roder rundt i, hvad vi er blevet der til MGP. Der er også nogle blade, der skriver, at jeg blev nummer 1, og nogle, der skriver, at jeg blev nummer 3. Er det rigtigt? Ja, de kan ikke rigtig finde ud af det. Og det er også noget med dit navn, det bliver også stavet på flere forskellige måder. Og ja, ja, det bliver stadig med K og ja, CK og så videre. Ja, men det er jo heller ikke nemt, jo. Altså, nej. Men det er selvfølgelig lidt irriterende for dig, jo, ikke? Jo, det er. Det må det jo være, jo. Men altså nu, hvis vi sådan ligesom skal gå tilbage i tiden, fordi ja. Altså, starter din interesse for musik og dans, er det helt fra din barndom? Eller var det noget, der først kom sådan lidt senere i årene? Jamen, ja, min interesse for musik har altid været der. Men da jeg var lille, var den der måske ikke lige så meget, som den er der nu. Nej. Som lille der startede jeg faktisk med at spille fodbold, og det var min store interesse dengang. Ja, det er der mange, der gør jo, ikke? Ja, det, altså, det har vi jo alle drenge har jo fået at spille fodbold en eller anden tidspunkt. Ja, selvfølgelig. Så havde jeg sådan en kammerat, jeg gik til nogle konkurrencer med, hvor vi gik til sådan nogle sangkonkurrencer og sådan noget. Ja. Så altså, interessen har altid været der. Mm. Men altså, nu er det kun det. Nu er det kun det? Nu er det kun det. Ja, ja. Men du skal vel også have tid til at passe din skole, ikke? Jo, det skal fordi der også være. Fordi du er jo faktisk kun 15 år, ikke? Jo. Ja. Fylder så... 16 her den 14. februar. Ja, hver dag de tæller jo, når man er i den alder. Ja, ja. Så vil man gerne være lidt ældre, ikke? Lige indtil man når i min alder, så vil man gerne modsat mig. Ja. Jamen, sådan er det jo. Men altså, okay, hvordan fandt du så ud af, at du ville stille op til MGP? Altså, jamen, er altså, det sådan lige en tanke, du kom i gang? Faktisk, så har jeg, siden jeg var helt lille og så RAS, stille op i MGP, ja. Har jeg altid haft lyst til det. Ja. Også fordi, at jeg jo går på samme danseskole, som RAS gik okay. på. Og han inspirerede mig ligesom til at stille op i MGP. Ja. Så har jeg så søgt ind før, hvor jeg startede med at søge ind med min kammerat, jeg også gik til konkurrencer med, da jeg var lille. Det gik ikke. Det gik ikke? Det gik ikke, der kom vi ikke med. Så søgte jeg ind... Næste år, året efter, søgte jeg så ind med min veninde, der hed Ida. Ja. Vi kom så heller ikke med. Nå, I kom heller ikke nej. Med? Det var træls, hva'? Det var sådan ret træls. Men kan du lige fortælle, hvad var det, gjorde, at I ikke kom med? Havde du sådan en forklaring på det? Hvad der var, det gik galt de to altså, gange? Altså, når jeg hører musikken nu, så kan jeg godt forstå, at vi ikke kom med. Nå, okay. Så var det heller ikke bedre. Nej, okay. Nej. Hvad var det for en sang, I sang dengang? Nu skal jeg lige høre, MGP, er det noget, man selv finder på at sange, eller er det nogen, der ligesom lægger, og så skal man bare synge dem? Eller? Jeg ved nej, faktisk det, ikke præcis, hvordan det foregår. Det finder man selv på. Altså, du skal komme med din egen sang. Du skal selv have lavet den, og lavet musikken, osv. Ja. Og dengang var vi jo ikke særlig gode til det. Der var nej, vi, altså, man kan jo ikke starte op med at være, med at være nej, en succes. Nej, men alligevel så satte vi alligevel på MGP. Ja. Året efter, jeg så søgte ind med min veninde, ja. Der tænkte jeg, nu er det slut med det MGP. Nu, jeg kan ikke komme med. Sådan er det bare. Nu dropper jeg det. Og så danser jeg bare. Ja? Ja. Så i det år danser jeg. Så vil sige, du er faktisk god til dans? Ja, jeg har altid danset. Okay. Jeg har altid danset, siden jeg var helt lille. Okay. Ja. Aha. Så. Jamen altså, hvad brænder du mest for? Er det dansen, eller er det sangen? Jeg tror, den er lidt 50-50. 50-50? Altså, ja, jeg er lige så meget til sangen, som jeg er til dans. Nå, okay. Jamen altså, det er jo faktisk to gode ting, når man sådan ligesom skal slå igennem i medierne. Det er jo det der med at være god til dans, og så det der med at være god til at synge, ikke? Ja.
Altså, nu for eksempel mig, jeg kan jo hverken danse eller noget som helst, altså mine ben står nærmest stille. Nu har jeg været DJ i 11 år, for eksempel, før, ja. For mange år siden, ikke? Og der må det være vant til, der står man det bare med overkroppen bag mixerpulten, ja. Og så er det jo kun det, men benene står stille, ikke? Så jeg ville faktisk gerne, jeg kunne danse, men jeg kan ikke finde ud af det. Men det er du bare god til. Ja. Og du har faktisk også lavet en DVD, eller udgivet, ja, en DVD, som vi kan se her. Den har jeg udgivet sammen med min danselærer, Rikke. Ja. Okay. Ja. Men er det hende, der simpelthen har lært dig lige fra bunden af trinen, eller har du selv fundet på mange af de der dansetrin? Altså, dans er ikke så meget trin. Det er mere den måde, du laver trinene. Okay, ja. Men ja, Rikke har været min danselærer, siden jeg var helt lille. Okay. Jamen det... Så har hun jo virkelig været god til at lære dig at danse, jo, ikke? Jo, det må vi da gå ud fra. Det må man sige. Ja, ja. Men altså, det kan være, at vi skal se et klip fra den her DVD, hvor hun faktisk lærer dig at danse. Eller i hvert fald... Ja, eller hvor mig og Rikke lærer folk, der ser DVD'en at danse. Okay, ja. Nå, det er sådan, det hænger sammen. Ja, det er sådan, det hænger sammen. Jamen altså, kan jeg se her? Det kommer her. Velkommen til Fyrten af og Dans. Jeg hedder Niklas. Og jeg hedder Rikke. Dans er noget af det bedste, jeg ved. Så derfor har jeg sammen med min danselærer Rikke lavet denne DVD, så du også kan blive rigtig sej til at danse. Vi har lavet den sådan, at alle kan være med. Det vil sige, at vi har delt den op i alder og hvor svær dansen er. Så altså, om du begynder eller om du har danset i mange år, kan du stadig være med. Du skal bare huske at tage den helt med ro. Det er sundt at danse. Ja, som de voksne siger, du sidder for meget foran computeren. Du skal op og bevæge dig noget mere. Så nu kan du danse foran din computer og foran dit tv. Og 1, og 2, og 3, og 4, og 5, og 6, og 7, og 8, og... Jamen altså, Niklas, det er jo fantastisk, at du har fået udgivet sådan en DVD her, ja, med hvordan man kan lære at danse. Men dit budskab med den, det må jeg jo lige uddybe lidt. Ja, altså ideen med DVD'en er, at alle kan lære at danse. Det vil sige, om du er morfar, eller om du er lille pige på 3-4 år, så kan du altså godt lære at danse. Det vil sige, du våger og påstår, at jeg faktisk kan lære at danse ud fra den der... Det gør jeg, det er, ja, altså noget en udfordring, vil jeg godt lige sige dig. Nej, men altså, den er jo bygget op i niveauer, så du starter med at danse en rigtig, rigtig nem dans. Okay. Til den sang, jeg stillede op i MGP med, nemlig, ja, Fyr den af. Okay, ja. DVD'en hedder også Fyr den af og dans, ja, med mig og Rikke. Ja. Ja, og budskabet er altså, at alle kan lære at danse. Ja. Har du fået noget feedback fra folk, der har set DVD'en, som har sagt, nå okay, jeg kunne simpelthen ikke finde ud af det. Men ud fra den her DVD, der lærte jeg alligevel noget. Ja, altså der er nogen, der har skrevet, at de synes, det er helt fantastisk, at vi har lavet sådan en DVD, og at de er glade for, at de har fået mulighed for at lære at danse, da de ikke har danseskoler i deres byer. Ja. Og det er jo fantastisk, at vi kan give dem en chance for det. Og også hvis nu, ja, at du er en dreng, som synes, det er pinligt at danse, ja, og som ikke vil gå ud og danse på en danseskole, jamen, så kan du jo stå derhjemme på værelset og danse til den der. Ja. Jamen, kan du være, du tror, at der ikke er måske så mange
drenge, der danser, eller det ved jeg ikke, om det er, men det er ligesom, du ved, hvis man er, nu ved jeg, når jeg er værdistokke, altså, man står på et diskotek, ikke, og pigerne, de står jo og danser alene med eller mindre, og så er det jo selvfølgelig en gang imellem nogle unge mænd, der kommer med ud og danser, ikke, men det er tit ligesom pigerne, der fylder dansegulvet. Mm. Har du en forklaring på det? Jamen, det er fordi, jeg tror, at drenge tror, at det danser for piger. Ja. Hvilket det jo overhovedet ikke er. Nej, selvfølgelig ikke. Altså, jeg synes jo selv, at hiphop er noget af det mest mandlige, jamen, det er man rigtig kan. Ikke? Og selvfølgelig er det også pige. Man skal bare gøre det pige, hvis man er en pige. Ikke? Jo, selvfølgelig. Så der er ikke noget, der er... Altså, dans er ikke mere drenget eller mere pige. Det er bare dans. Ja. Det tror jeg bare ikke helt, at folk de tænker. De tænker med det samme. Hold op en tøsdreng eller et eller andet, ikke? Når jeg fortæller, at jeg er en danser, ikke? Ja. Så... Jamen altså, der kunne da også være et eller andet med, at piger, de bare har et lidt større talent for det. Det tror jeg bestemt ikke. Det tror du ikke? Nej, overhovedet ikke. Nej. Altså, jeg kender jo selv en hel del drengedansere, og også nogle af Danmarks bedste dansere er jo drenge. Kan du nævne nogle navne på, hvem det er? Ja, men for eksempel har vi Ivan Spahi i Danmark, som er sindssygt dygtig. Og som jeg også går til en masse workshops med. Lige nu der har vi sådan nogle 10-timers kurser med ham. Nå. Så det er rigtig, rigtig spændende. Han kan lære dig rigtig meget også? Det kan han helt sikkert. Ja. Han er kæmpe talent. Okay. Og så har jeg en kammerat, som er på min alder. Han hedder Sinan Spahi. Det er så Ivans lillebror. Ja. Og de hænger lidt sammen der. De er sådan lidt familie, en danserfamilie. De står hjemme og danser lidt sammen. Ja. Ej, de er skide cool. Ja, det er de. Okay. Opfinder de faktisk nogle nye moves, eller hvad kan man sige? Altså nye teknikker i danser. I dans, fordi at, man ser jo tit lige pludselig, så kommer der et eller andet nyt. Et eller andet i danser, ikke? Ja. Især i de nye hit-videoer og sådan noget, ikke? Altså man kan sige, de laver jo ikke en ny moonwalk. Altså. Nej, det gør man selvfølgelig ikke. Men selvfølgelig laver de deres eget, og det er jo sindssygt fedt. Altså, vi har, altså, det dans, det handler om at være kreativ og finde på sit eget, i stedet for bare at gå og stjæle fra andre. Det vil sige, at du faktisk måske en gang imellem går og tænker på, hvad kunne jeg prøve af nye ting? Ja, helt sikkert. Ja. Altså, og selvfølgelig må man også godt blive inspireret af andre kunstnere. For eksempel så bliver jeg inspireret af Justin Timberlake og Usher som kunstner. Ja, de er jo så også dygtige. Ja, det må man sige. Men altså, de er jo en stor inspiration. Og, det må man sige, Som alle andre bliver man jo også inspireret af Michael Jackson, ikke? Jo. Han er jo... Altså, han er jo kongen, ikke? Ja, det må man sige. Altså, det var vel ham, der opfandt det der moonwalk. Ja, det var ham, der opfandt moonwalken. Ja. Altså, han har jo en helt... han har jo en dansestil for sig selv, Michael Jackson. Sige. Jamen, altså, det er jo helt vildt, altså, når man ser de der videoer med ham. Altså, ja, det er der vel næsten sindssygt. Ikke nogen, der kan opnå, er det det? Eller, altså, det er der jo. Ja, han er jo et menneske, ikke? Jo. Men han må jo have et eller andet specielt talent. Selvfølgelig har han et eller andet helt specielt, som er chillentyn. Ja, det må men man sige. Men altså, der er jo mange, der kan lave en rigtig, rigtig flot efterligning af Michael Jackson. Ja. Jamen, det er da selvfølgelig rigtigt, jo. Ja. Men altså, det er jo super godt, at du har udgivet den her så for alle os, der simpelthen ikke kan finde ud af at danse jo. Det må man jo sige. Så, vi skal jo prøve at se noget fra den her DVD, ikke? Jo. Og hvad er det, vi skal se, Niklas? Jamen, vi skal se en live performance med mig og min danser på Skråen i Aalborg. Ja. Hvor vi simpelthen synger, hvor jeg synger et af mine numre fra min CD, okay. Som hedder Dit Beat. Okay, jamen dit beat kommer her. Jeg fik en SMS. Kommer du til fest? Og så vidste jeg, at alting kunne ske. Det er som en fantasi, når du går forbi. Nu er jeg helt solgt. Et elektrisk chok, når jeg ser dig.
parfume og bling bling. Jeg kører de bedste moves og bouncer til de groove. Når du tager min hånd. Men Niklas, ved du hvad, altså, nu har du jo udgivet en DVD. Yeah. Med din fantastiske dans, jo, ikke? Og folk kan lære at danse og så videre. Yeah. Selv sådan en som jeg, siger du jo. Men okay, men du har også udgivet en CD. Det har jeg, ja. Ja, og den hedder Niklas, den er jeg. Den jeg er, ja. Ja, den jeg er, til sådan der, ja. Så er den nye CD med Niklas fra MGP endelig på gaden. 9 velskrevne popnummer, der kan starte en fest op. Med hits fra nogle af Danmarks allerbedste sangskrivere og beats, der bare rykker. Niklas er på live-turné hele foråret og sommeren. Kan du prøve at beskrive lidt om CD'en? Jamen altså, min CD har et budskab om, at man skal være den, man er. Mm. Og man skal ikke være bange for at skille sig ud. Og man skal gøre, hvad man vil. Og man skal ture og gøre det. Ja. Der er en sang derpå, der hedder Tør du? Mm-hmm. Som handler om at kaste sig ud i det, man virkelig gerne vil, i stedet for at være holdt nede af mængden. Ja. Fordi at selvfølgelig i den her branche, for eksempel, vil der jo være en masse misundelse. Ja, derfor kræver det jo en del mod at kaste sig ud i sådan noget her. Ja. Så jeg synes, det er vigtigt, at man er den, man er, og at man kan stå ved det. Ja, man holder benene på jorden, ikke også? Ja. Og ikke synes, at man vokser over himlen og så videre, ikke også? Altså, men det er jo også de mennesker, der kommer længst, kan man sige jo. Ja. De, der kan bevare benene på jorden, ikke? Men nu når jeg ligesom for ligesom at høre om det der MGP, ikke også? Altså, dengang du skulle til at stille op til det, hvem var det for eksempel, der fandt på, at altså, du ville selv til det, eller hvad? Altså, eller fik du nogen? Jeg havde jo holdt den der pause der. Fordi at jeg ikke, fordi noget jeg bestemmer for, at jeg kunne ikke komme med i MGP. Nej. Så fik jeg lysten tilbage. Så du kæmpede dig efter 2 nederlag? Altså jeg ville jo, i princippet, så var jeg lidt i tvivl om jeg var blevet for gammel til at stille op i MGP. Jamen, hvor gammel er det, man skal være, max? Jeg tror, det er 15. Jeg er ikke helt sikker. Nej. Hvad var jeg der? Jeg var 14 dengang, så jeg var lige på grænsen. Ja. Men så valgte du alligevel at prøve? Så valgte jeg at gøre det, fordi at, det var ligesom, det var det, jeg var gammel nok til. Og, musik var jo det, jeg ville. Og jeg tænkte, at det var et godt springbræt til en karriere. Og du følte, at du var blevet noget bedre siden de andre 2 gange. Så du valgte at prøve 3. gang. Og nu vil jeg så vælge at gå solo. Altså at lave mit eget. Og det må man sige, det har jeg efterhånden haft succes med. Ja, det er bare super godt. Ja. Men da du ligesom skulle stille op. Mm. Altså jeg tænker bare, hvis det nu var mig, der skulle stille mig op på den der scene og skulle danse, nu er det jo ikke lige mig, men at danse og synge og så videre, så må man bare være mega nervøs. Altså der må være utrolig mange ting, man ligesom skal have øvet igennem inden, og alt det der inden selve aftenen, den kommer, hvor det bliver sendt. Kan du ikke prøve at fortælle lidt om hele den der proces inden? Altså, vi har jo været derinde, altså vi har været inde i DR-byen. Mm. Nogle måneder før har vi været derinde og lavet noget optagelser til præsentation af numre og så videre og så videre. Mm-hmm. Men vi skulle være derinde og bo der nærmest de 3 dage op til MGP. Så det betød, at du skulle lige have fri fra skole og alt det der? Skulle jeg have fri, og så levede vi på det nærmeste inde i DR-byen. Og vi boede alle sammen på Scandic Hotel i Aarhus, tror jeg det var. Så I boede godt? Ja, vi boede lækkert. Det var helt fint. Okay. Og vi fik alle sammen et godt sammenhold, og vi hyggede os og sådan noget. Mm. Så altså, nervøsiteten ramte mig ikke så alvorligt. Nej. Når man siger, jeg har jo stået på en scene, siden jeg var en lille purk. Ja, jamen, det er rigtigt. Så du har aldrig det der med, at du er nervøs, inden du skal på? Jo. Altså, jeg tror, alle er nervøse. Ja. Måske bare i forskellige niveauer. Ja, men du kan styre det? Ja, det synes jeg. Ja. Jeg tror godt, at man kunne høre på min sang, at jeg var lidt nervøs, da jeg var på scenen og forpustet. Man må sige, at jeg har udviklet mig meget siden den optræden. Jamen, det er super godt. Det er super godt. Men hvordan var det så i det øjeblik, du skulle stå på scenen, og du vidste bare, at nu kommer kameraerne på, og nu ser mange i Danmark det her?
Jamen faktisk var jeg nervøs, fordi jeg var jo ikke en særlig... Der var jeg nervøs lige da jeg skulle på. Der, fordi at jeg var ikke en særlig erfaren sanger, for jeg har jo altid rappet. Altså, ja. Så du har også rappet? Ja, jeg okay. har rappet. Ja. Det sprang jeg lidt fra, det var ikke rigtig min stil. Okay. Men det var sådan første gang, jeg rigtig havde kastet mig ud i sang sådan ordentligt. Ja. Så jeg var helt vildt nervøs. Og det, jeg må indrømme, det kunne have gået bedre. Men det var en fed oplevelse. Det ja. Var det. Ja. Mm. Jamen altså, hvad så bagefter? Lige dengang det var overstået. Jamen, hvad sker der så? Fordi os ser, vi kan jo ikke se det. Vi ser jo bare lige, det, lige der, hvor det står på. Men hvad er det så, der sker lige bagefter, når man er færdig? Jamen, der er jo kæmpe hype omkring en. Og, ja. Og pressen står og så videre, og de skal bare have billeder, eller hvad? Pressen er ikke så voldsom i Danmark, tror jeg ikke. Okay. Selvfølgelig var der nogle interviews og sådan noget, der ja. Jeg lige skulle til. Men det var jo en femteplads, jeg var løbet af sted med, og det var jo ikke ligefrem den, der var mest hype omkring. Nej, men er det ikke sådan tit, at det faktisk ikke er dem, der vinder, der tit kommer frem? Det er tit, eller ofte? Jeg tror oftest, andre. At det, jeg tror ikke rigtig, man kan sige det på forhånd, at det er nok dem, der vil det mest. Jeg tror bare, det går for hurtigt, hvis du bliver nummer et, og så mister du lysten til det. Jeg tror, det er det, der går galt. Og det, der går galt? Jeg har brugt det hele år på at lave den CD der, hvor at, etteren han blev kastet ud i at skulle lave en CD på en måned. Nå. Så jeg tror lidt, at man mister lidt af oplevelsen på at have så travlt. Ja. Jamen det kan da godt være. Så jeg tror, det er det, der holder mig. Altså, det holder mig op, at jeg sådan selv bestemmer, hvad skal der ske nu, og så videre og så videre. Mm-hmm. Men det var en kæmpe oplevelse efter MGP, og jeg var heldig at ramme top 5. Så jeg skulle med på MGP-turen året efter, hvor at vi havde 20 jobs alle sammen. Okay. Og det var cool, det kørte hele året. Jamen så har du jo bare været alle mulige mærkelige steder, har du ikke det? Jo, altså på sådan en turné. Altså jeg har fem, ja. Helt Danmark rundt eller hvad? Ej, jeg har oplevet byer, jeg slet ikke vidste fandtes, altså. Ja. Men hvad er det for nogle byer, du ikke vidste fandtes? Kan du huske dem? Det tror jeg næsten ikke, jeg tør at sige højt, det er synd for byerne. Okay, ja. Så det springer vi over. Ja. Men altså, du har simpelthen rejst hele Danmark rundt. Det må man sige, ja. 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 Har du så nogle specielle oplevelser ud fra de der turnéer, som du tænker, hold da op, det her, det er bare noget, jeg vil huske resten af mit liv? Fordi, altså nu ved jeg godt, man får mange oplevelser, men alligevel, der kan godt være, der er noget, der skiller sig ud jo. Det er der helt sikkert. Altså, der er jo koncerter, hvor man tænker, dengang, det var fedt. Mm. Var til noget, der hed Holstebro Rock i Holstebro. ja, selvfølgelig, ja. ja. Og der skulle jeg varme op for Jesper fra X Factor. Ja. Og der var det kun mig, det var uden de andre MGP'er. Okay. Så det var mit første show, mit første halvtimers show. Ja. Det var helt vildt spændende, og folk de gik fuldstændig amok. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. De var sådan, okay. Jeg skulle give autografer bagefter, så rev de mit tøj og rev mig ind til dem og sådan noget. Og der var nogen, der græd og sådan noget. Jeg stod bare, what? Så det er sådan helt Beatles-agtigt? Det var overdrevet. Altså. Det har jeg aldrig oplevet før. Det skal jeg være at indrømme. Og jeg har været så heldig, at de har ringet efter mig igen i år, så der skal jeg optræde igen. Hold nu op. Som et af de store navne, tror jeg. Ja? Det er jeg ret glad for. Ej, det er jo noget nære. Glad for, at altså, det er stort, at de vil have mig igen, så ved jeg jo, at jeg har gjort det godt. Jamen det er jo det. Altså hvis folk ligesom ringer og siger, ham der, Niklas, han var bare god, ikke? Ja. Altså ham skal vi have igen. Det må jeg sige, det varmer om hjertet. Jamen det kan jeg godt forstå. Altså det er jo en anerkendelse uden lige, ikke? Mm. Så, men der har også været mange sjove oplevelser. Der har også været en oplevelse, hvor jeg var i en SFO. I en SFO, okay. Hvor at, man kan sige, der var ikke rigtig styr på tingene. Men det var stadig hyggeligt, og de var helt vildt søde og sådan noget. Så altså, det var også noget, det er noget, jeg vil huske, ikke? Fordi at... Så, det gik det helt galt, eller hvad? Jamen, altså, der var ikke særlig god lyd, vel? Og det var på en skole, og det var små børn, og de havde jo aldrig nogensinde lige oplevet, at der kom en ind og optrådte for dem. Nej, nej. Så der var ikke monitor til at starte med, så det var vi nødt til at have fat i. Så fik vi sådan en monitor til at stå helt op foran, og det var så meningen, at børn de skulle holde sig bag den. Ja. Så jeg også kunne høre mig selv, ikke? Det havde de lidt svært ved, da jeg gik i gang. Okay. Så de kravlede ind foran monitoren, så jeg ikke kunne høre noget. Og jeg tror ikke, de tænkte over, at de fik lyden lige i hovedet, altså. Men det var lidt træls. Ja. Sådan er det jo, altså, det var lidt nok. Men så gik mikrofonen ud. Ej, det er jo noget, der var. Og det vidste jeg jo, og jeg kunne godt høre sådan, jeg ikke kunne høre mig selv, men jeg troede, det var, fordi de var gået ind foran monitoren. No.
Så efter, jeg har sådan to numre, der hænger sammen. Ja. Og efter de to numre, så er der så kommer min mor og siger hende, hey, der er noget galt. Så tænker jeg, hvad sker der nu? Så spørger hun sådan, kunne I høre Niklas? Ja. Men det kunne de jo ikke, fordi der var ikke lyd i mikrofonen. Så jeg fik lige lov til at gå ud og tage noget vand, og så måtte jeg ligesom starte showet helt forfra igen. Og okay. Jeg skulle køre fire numre, det blev så til seks. Jamen, de fik jo lidt ekstra for pengene, der kan ja, man sige. Ja, det må man sige. Ja, ja. Men det var hyggeligt, altså. Sådan noget kommer man jo også ud til. Jamen, det er rigtigt. Jamen, det er... Men altså, børnene, det var jo garanteret lige før, de ikke bemærkede det mere eller mindre, fordi ja, det var det, du var der. Ja, det var også bare det, de sagde sådan, yeah. Ja, hun spurgte, om de kunne høre mig. Altså, de nyder jo bare oplevelsen. Jamen, det er rigtigt, ja. Mm. Men altså, jeg tror, at sådan børn, de tænker de måske ikke helt så meget derover, fordi altså, bare det, du kommer ind ad døren, ja. Ikke også? Og de siger, åh, det er ham der, Niklas fra fjernsynet af, ham der kan synge og danse, ikke også? Så tror jeg sådan set bare, allerede der har de jo allerede oplevet noget helt vildt, ikke? Og så mikrofonen ikke lige duer lidt, eller hvad, det tror jeg faktisk ikke betyder så meget. Det er nok mere, jeg har også fået en gang... Da jeg var helt ny kunstner, og virkelig ikke vidste, om jeg måtte sige ja eller nej til noget som helst. Sådan, fordi jeg ville jo ikke gøre mine fans sure og sådan noget. Nej. Så var der nogen, der spurgte, om jeg ville kysse dem på kinden. Okay. Så jeg sådan, nej. men jeg ville ikke gøre dem sure. Nej. Så det var bare sådan et... Så det var bare så kikset. Men så kom de, så ville de tage autografer på deres sko, ikke også? Ja. Og hvad jeg ikke havde bemærket, var, at der var en dreng iblandt dem. Ja. Og de sagde, kan du ikke tage en hjerter på vores sko? Og du ved, jeg kørte bare med de der hjerter der, og så kigger jeg sådan op, og så ser jeg ham der dreng bare, ad, han har taget et hjert på min sko! jeg stod bare bagefter, nej. Men Niklas, jeg er lige ved at tro, at udsendelsen er ved at lagt på det sidste her. Jamen, det går så stærkt. Ja, det går så stærkt. Det går jo rigtig godt, når vi kommer i gang med at snakke om alle de her fantastiske ting, du har oplevet. Men Niklas, jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi du er medvirket her i Studio Hotline. Jamen, selv tak. Tak fordi jeg måtte komme. Det var så lidt. Og til alle jer seere, jamen altså, I ved det jo, vi er tilbage i næste uge igen, samme tid og sted. Og hold jer mundret ude. Vi ses om en uge. Hej så længe. Håber, I har nydt det derude. Vi ses. Hej.